Succes for mig, det er at have det godt med sig selv, hvile i sig selv og være glad for hver dag. Man står op hver morgen og glæder sig, springer ud af sengen, fordi man glæder sig så meget til dagen, der kommer, altså de ting, man skal lave. At arbejdslivet og privatlivet går op i en højere enhed på så godt, som du kan, for der vil altid være kompromiser og ting og sager. Og man føler hver dag også, at man bidrager til at gøre andres liv bedre. Altså det er sgu meget vigtigt for mig. Ikke at, jeg kan ikke leve, altså jeg kunne ikke bare sætte mig og sige, okay, nu skal jeg ikke andet end at gøre andres liv bedre, fordi det er jeg sgu for egoistisk til. Jeg er også meget fokuseret på, at jeg har det godt selv. Så når jeg kan mærke, at jeg har det rigtig godt selv, og jeg er glad for mig, rigtig godt gammeldags glad for mig selv, at tingene fungerer, og mit helbred er godt, og jeg er god fysisk form sådan til, til en vis grænse. Jeg løber 2,5 km hver morgen, så det er jo ikke, fordi det er voldsomt, men jeg gør det kraftedeme modsat mange andre, ikke? Og spiser sundt, ikke? Og generelt set bare er glad og tilfrisk over, smiler for mig selv, og mærker de der succeser, altså lidt ligesom og suset, det kan være på snowboard for eksempel, hvor jeg får et sus en gang, når jeg kommer ud i den dybe sne, eller suset ved af en at brugerne rent faktisk godt kunne lide, eller kunderne kunne lide ens produkter, der kommer gode anmeldelser, og folk siger, kæft, hvor er det fedt, det du har lavet, og ordrene begynder at tjekke ind, ikke? Spanfarter for eksempel satte vi sådan et kasseapparatklokke på en bærbar, som var udtjent, ikke? Så hver gang der kom ordre, så røg den ind som en e-mail på den, ikke? Og så sagde den, ka-ching, ikke? Altså, og jeg kan huske, man, der var jo allermest på røven, mand, ikke? Altså på Spanfarter, ikke? Og så havde vi tjent ingenting, fordi vi gav produktet gratis væk, og så besluttede vi, at vi blev nødt til at tage penge fra nogen, og så havde vi limiteret produktet lidt og gjort forskelligt, og så sendte vi en mail ud til alle vores gratis brugere og sagde, nu kommer der altså for alle virksomheder altså til at koste penge, og for nogle af dem, jeg har det sådan, så vi faktisk ud med et lidt upopulært budskab, men som ellers så overlever vi jo, ikke? Og så sendte vi den der mail, ikke? Og så sad vi bare og kiggede på hinanden, og lige pludselig, man kan tjene. Sagen, mand, der kom kraftigt med en ordre, og kiggede, nej, det må jeg spamme, du ved ikke, altså, gik ind, ka-ching, og så kørte den bare hele natten, mand, vi sad bare glod på hinanden, ikke, og lavede, tror jeg lavede 300.000 eller sådan noget lignende, ikke, af 200 kroner sædler, ikke, det var så vildt, altså, jeg siger det, jeg seriøst set, jeg fik 40 orgasmer eller sådan noget lignende, altså, du ved, altså, ind i mig selv, altså, det var så vildt, simpelthen, at man, altså, jeg kan ikke rigtig beskrive den der følelse af, at alt det, vi har arbejdet for i 2 år, alt vi har troet og håbet på, man ikke anede, altså, om vi lykkes, ikke, lige pludselig, man udmyndte sig bare, ka-ching, der bare stod og kørte, og vi kunne bare se, hold kæft, mand, ikke? Helt lortet eller bare direkte ind i banken, mand. Det er dankortorder, det er PayPal-order, det er credit bank fra hele verden, mand, ikke? Man bare så ordre fra øer i stillehed, vi aldrig havde hørt om og sådan noget. Det var fuldstændig berusende, altså. Og så begyndte at arbejde videre med det, og så bare begyndte, når jeg så holdt foredrag lidt om virksomheden, hvad jeg gør meget, du fortæller, ja, men vi sælger i 150 lande, ikke? Og så kunne jeg sige, så gik der en måned, kunne fortælle, vi sælger i 180 lande, ikke? Altså, på et tidspunkt, det er ikke bare der et tidspunkt, hvor jeg gik et helt år og fortalte, vi har solgt produkter i alle lande, undtagen Vatikanstaten og Nordkorea, ikke? Og en dag, så fik vi fandme ordre fra Vatikanstaten, ikke? Altså, kun Nordkorea tilbage, det mangler vi så meget bekendt stadigvæk, og den kan godt være tung at få igennem. Vi blev så glade, da Kim Il-sung, der han kom og sagde, at han var internetekspert. Det proklamerede han jo til hele verden. Han var internetekspert. Så kan det jo for helvede godt være, at manden han stiller spamfarter en dag, men det har han altså tilsyneladende ikke gjort. Ikke? Men se det der brede sig ud, ikke? Og se døgnet, se support e-mails komme 24 timer i døgnet. Se hvordan altså Europa vågner for eksempel, ikke? Og så begynder der at ske en masse, når Europa så begynder at gå i seng, du ved, så op ad eftermiddagen, så kommer USA og overtager, og så kommer Asien og kører til langt ud på natten, og så er der stille et par timer, hvor det er ud over Stillehavet, tror jeg, eller sådan noget, hvor der går nogle meget mærkelige små øer, og så vågner Europa igen, og se hele på den der måde, jordkloden simpelthen visuelt, altså ved support mails og ordre, der kommer ind over døgnet, ikke? De kommer ind igen og pund og i 15 forskellige valutaer, ikke? Over 200 forskellige debitkort, ikke, og sådan noget. Bare se det hele visualiseret, ikke, og se, hvordan ordrene bare rykker ind, og sådan noget, ikke, og bare tænke. Og ude i supporten sidder de og snakker 15 sprog, ikke, og tager, du ved, det er kraftedme berusende. Det er fantastisk, og på sådan et tidspunkt, så sidder jeg bare og tænker, min familie er lykkelig og glad, ikke, vi bor dejligt, ikke, og vi tjener gode penge, ikke, og der sidder 30 mand i firmaet her, ikke, vi har lige fået installeret jacuzzi op på tagterrassen, ikke, du ved, og har fået kok igen, ligesom i Ubi, ikke, og vi har råd til det og selv betalt, ikke. Folk er glade og lykkelige for at gå på arbejde, ikke, og man er med i noget, som er vildt fascinerende. Jeg synes hele det der globalisering er så fascinerende. Vi har udviklet os siden i Indien og nogen i Ukraine, ikke? Og har vi kontor i USA, og vi har kontor i Thailand, og et i Tyskland, og et i Ukraine, og et i Danmark, ikke? Og så se hele det der bare fungere, ikke? Det giver mig kuldegysninger ned i ryggen. Jeg synes, det er så fedt. Og det oplevelse har givet mig kuldegysningerne. Så er det det. Så kan jeg mærke, så kommer uroen ind i mig selv. Det er ligesom at vinde i Matador, ikke? Kæft, hvor er det fedt, mand. I sekund, du så er du med papirpengene og glor på mig og siger, jeg vandt! Og så er det, nå, jamen så, tak for denne gang, vi ses til næste spil, og så starter man forfra, ikke?
Det er sådan meget, jeg har det. Jeg vender ikke så meget tilbage. Jeg er ikke så nostalgisk på det. Jeg tænker mere på, hvad skal jeg så? Altså det jeg synes er fedt. Ikke? Så det er altså ligesom en samleje. Nu ved jeg godt, jeg fik det den vej flere gange, ikke? Men det kører op i en eller anden kulmination, og så ligesom, så er det slut. Ikke? Og så kan man holde sig nogle dage igen. Ikke? Altså, penge er jo sindssygt vigtigt for mig. Jeg er meget materialistisk. Jeg kører, jeg har en Porsche 911 Cabriolet. Det er den tredje Porsche, jeg har haft. Altså, jeg bor i et 400 kvadratmeter hus ned til vand, og har en mega hurtig speedbåd og to jetski. Og jeg er materialist. Altså, ingen tvivl om det. Det prøver jeg slet ikke. Og jeg er udmærket godt klar, at det hele koster penge. Og jeg mener, altså, der er jo en grund til, at jeg tager til Jylland her efter interviewet, ikke? Og du ved, og har forberedt dig alt muligt andet. Det er fordi, at jeg tjener penge på det der. Og synes, det er sjovt, men igen synes, at det er skægt at lave, ikke? Så tingene går hånd i hånd for mig. Altså, det er også det, hvis jeg gider ikke gå ind i projekter, der ikke er penge, medmindre selvfølgelig det er noget, hvor, som jeg plejer at sige også, hvis det er med der små børn i Jylland eller et eller andet den stil, selvfølgelig vil jeg gerne hjælpe. Det bevarer sig, og jeg gjorde det. Jeg tror, jeg har 4-5 forskellige nødhjælpsorganisationer lavet en masse, men hvis man kigger rent arbejdsmæssigt, ikke? Jamen, pengene betyder utrolig meget for mig. Og det er også et benchmark på, hvor godt jeg har gjort det. Altså, det er jo ligesom, at spille Matador uden pengene. Hvor sjovt var det? Altså, det vil ikke være særlig skægt. Og nu er det så fedt med de her penge, kan man faktisk bruge til noget. Så jeg elsker god rødvin, jeg elsker god mad og alle de der ting. På den anden side, jeg også leder pastaskruer, og jeg kan ikke stå og sige, at jeg er lykkelig i dag, end da jeg spiser pastaskruer. Men det betyder ikke, at jeg gider at have pastaskruer igen. Altså, det bestemt ikke. Det vil gøre rigtig arv, så kom derhen igen. Men jeg kunne godt omstille mig til at gøre det. Jeg har bare overhovedet ikke lyst til det. Lidt ligesom folk siger, hvorfor du flyttet til USA, Martin? Det er fordi, jeg synes, der er rart. Jamen, det er fordi, du om det, det er nok også fordi, jeg går også bliver så deprimeret om vinteren i Danmark. Jeg bliver kraftedeme ikke deprimeret om vinteren i Danmark. Jeg elsker Danmark, og jeg synes, det er fedt, og det irriterer mig ikke engang særlig meget. Men hvis jeg vælge, så kan jeg bedre lide, at der er sol og sommer, og jeg kan stå med et glas hvidvin om lørdagen, stenhammer det sikkert, og grille min barbecue udenfor, og stå og fiske fra, altså fiske fra min grund, altså direkte, og du ved, alle de ting, jeg kan det, de giver mig nogle andre muligheder, som jeg sætter enormt meget pris på i øjeblikket. Jeg tror da nok, jeg kommer tilbage, altså, men det er ikke fordi, jeg synes, det ene er meget federe end det andet, men skal jeg vælge lige øjeblik, jeg synes, at Florida er federe end Danmark. Og det er ikke for grund af menneskene eller iværksætteriet eller noget som helst andet. Det er rent og skæft, fordi jeg bare godt kan lide, der er varmt. Altså, det er fedt at køre cabriolet i Florida en dag i Danmark, sådan er det bare. Altså, og det synes jeg er fedt lige nu. Altså. Så penge betyder der rigtig meget for mig. Og jeg vil gøre afsindig meget for at holde fast i, at jeg har penge. Men hvis du spørger, hvor meget formue jeg har, for eksempel, jeg har ikke noget særligt formue. Det har jeg bestemt ikke. Jeg kunne ikke i Danmark købe en Ferrari til 3,5 millioner kroner kontant. Jo, det kunne jeg måske faktisk godt, men så ville jeg faktisk nok også have brugt alt, hvad jeg har i, jeg kan skrave sammen af likviditet, sælge aktier, obligationer, alt hvad jeg overhovedet kunne mønstre inden for en uge. Ikke? Så ville det måske være det, jeg kunne. Altså, nu kender jeg ikke beløbet, men det er ikke 10 millioner, det er ikke en halv million. Men det er måske et eller andet sted derimellem. Mere rig er jeg bestemt ikke. Jeg er god til at bruge penge. Jeg har også investeret i en masse ting, som er, hvor jeg stolet på andre mennesker, som har taget røven på mig, eller bare ikke været så dygtig, som jeg regnede med, eller været uheldig, og altså, du ved, jeg er sgu ikke så holdtidlig på det. Altså, penge for mig er noget, der skal forbruges stille og roligt og skabe glæde. Og jeg, som jeg også sagde før, jeg er meget gavmild. Altså, når jeg kommer hjem til Danmark og besøger mine venner, så betaler jeg middag for 15 mand, ikke? Hver gang med alt, hvad jeg gider at drikke osv. På trods af, at nogle gange, at jeg skal være lidt på røven. Ikke? Men jeg tænker, fuck det, mand. Ikke? Altså, det er 10.000 kroner, det går nok. Altså, eller hvor meget det nu er. Og de har sagt, at jeg har kraftedeme, hold nu kæft, mand. Ikke? Altså, jeg kan ikke finde ud af det. Altså, jeg gør det bare, så har vi det fandme hyggeligt. Og problemet er, at hvis vi ikke gør det på den måde, så er der en, der sidder der med sin SU, ikke? Og så kan vi ikke gå på den restaurant, fordi det har han sgu ikke råd til, og den anden synes, det er for dårlig rest. Nu går jeg bare ind, og så betaler helt lortet færdigt, så meget bestemmer. Det er den menu, vi skal have, og det er den vin, vi drikker, og alt muligt. Det er ikke noget kæmpe ekstra fantastisk. Altså, men det er noget, hvor vi alle sammen kan være med, selv den fattige studerende og direktøren, ikke? Og så hygger vi os, det handler om, ikke? Altså, og på den måde forsvinder pengene jo også igen, ikke? Og så har jeg boet i Danmark næsten hele mit liv, ikke? Der forsvinder næsten alle pengene til skat alligevel, jo, ikke? Resten ryger i afgifter, ikke? Altså, det er umuligt næsten at opbygge en formue i Danmark, medmindre man er meget nær i at påholde og meget arbejdsom, ikke? Det kan man praktisk talt næsten ikke, medmindre man kommer helt op i sådan en luftlag som Lars Larsen, eller man sidder, du ved, ikke, er sådan en nær i PR, ikke? Og som virkelig, du ved, sidder og holder fast i sine ting og ikke betaler noget til nogen eller gør noget, ikke? Så hvis man er levemand som mig, egentlig er bare glad for at leve og så videre, så bør man ikke have særlig ekstra væring af liv for at en frygtelig masse penge i Danmark, ikke? Det er så også gjort, og det må man håbe på, at Danmark sætter pris på, fordi langt de fleste penge, der bygger nye børnehaver for at plante skov i rudeskov og den slags, ikke? Så, men altså gengæld har jeg Mino, og har en stor del af den, og så arbejder jeg en pæn del af Spanfighter, og det kan da være om 3 år, det intet er værd, jamen, så har jeg ikke meget tilbage. Det kan også være, at Spanfighter bliver solgt for 300 millioner, ikke? Ligesom Softscan eller Fendi hedder en anden konkurrent, ikke? Som basalt set har en væsentligt dårligere forretning end os, lige er blevet solgt til Symantec angiveligt, det er de beløb, jeg har hørt. Det kan også godt være, jamen, så er jeg jo voldsomt rig. Så